Ej, det var bare en god dans til sidst der. Det var bare godt. Vi skal lige have én dans mere, så holder vi. Vi skal have Ringkøbing Flips. Så nu skal vi lige have varmen, for det har vi jo ikke i alt det her tøj her. Nej. Så den tager vi lige. Og normalt så kan man egentlig lave den sådan med en stor mølle med fire vinger. Man kan også så være lidt moderne og tage den med tre vinger, en vestlandsmølle. Men vi laver sådan en gammel en, sådan en rosemølle, fordi der kan være flere på den. Vi har fem i dag, så man skal nogle gange forny sig. Så det bliver det. Vi skal have rigtig tvivl. Mod midten og tilbage igen, så skal damerne ind og klappe. Herrerne, prøv lige at kigge til den, I danser med til højre. Eller til venstre der, ja. Så lidt til højre her. Det er den, I danser med. Kig lige til venstre. Det er hende, I skal hen til. Så er I i tvivl. Tror jeg ikke. Vi skal mod midten. Så vi går mod midten igen. Så laver I promenade og går fremad, og herren han er inde.